Velkommen til Cykelbiografen. Instruktøren guider dig gennem programmets intervaller, og samtidig kan du følge hele forløbet. Og du kan hele tiden se, hvor langt du er i det enkelte interval, og hvor hårdt det skal være. På højre side af instruktøren kan du se, hvordan timens forløb ser ud. Jo højere søjlen er, jo hårdere er intervallet. Du kan se intervallerne ind til næste pause. I hver pause kan du se hele timens forløb på skærmen. Du kan hele tiden se, hvor længe der er til næste pause, og du kan se, hvor lang tid der er tilbage af hele programmet. På venstre side af instruktøren kan du øverst i venstre hjørne se, hvilken intensitet dette interval skal køres med. Angivelsen af, hvor hårdt det skal føles, kan du se på plakaterne, der hænger på væggen ved siden af skærmen. Derudover kan du se, hvor længe du skal køre på den intensitet, og instruktøren og musikken angiver, hvor hurtigt du skal træde rundt i pedalerne. Træner du efter din puls, så kan du også se, hvilket niveau pulsen skal ligge på. Se en estimering af pulszonerne på plakaterne, der hænger ved siden af skærmen. Under punktet næste står der, hvor hårdt og hvor langt næste interval er. God fornøjelse.